Rigtig er bare, han er lidt dybere end guldkædemodeller, men det folk ikke har forstået med guldkædemodeller, det er, at de tror, at jo, jeg har guldkæder, jeg har modeller, men det jeg rigtig snakker om, det er, at jeg stræber efter guldkæder og modeller. Du kan se i videoen, jeg har én kæde på, forstår du? Det der er med den sang, det handler bare om at klare den. Det var bare et fedt åbningstrack, det første single at være. Jeg hører R&B rigtig meget, da jeg selv synger, og soul kan jeg også høre. Altså der kan godt komme tider, hvor jeg kan høre noget, jeg slet ikke hører normalt, som i jazz eller blues, bare for at få inspiration fra andre steder. Så jeg er lidt alsidig. Tekst betyder meget for mig. Lyrikken, det er de små detaljer, kun en artist eller producer kan høre. Det er det, man kan lide, det er der, man bliver fanget. Ellers så bare relationen jo, det er det, sangen handler om. Jeg var meget en lukket person, rigtig indlukket, og den eneste måde, jeg sådan rigtig kunne snakke til folk, det var over sange. Jeg skulle forklare mig selv, det var over sange, fordi det var lettere for mig. Og det gav mig blod på tanden, især når man så, okay, folk kommer og siger, hey, fed sang, må vi tage et billede, de går også en blod på tanden. Så efter den første sang, så vidste jeg bare, okay, det er det her, jeg skal. Jeg blev signet til Chef 2012, april. Det er 2 år siden nu. Og lige siden har jeg bare været i gang med min plade, og det har været et helvede. Fordi jeg skiftede kunstnernavn fra AWB til bare mit fornavn, Abbas. Og det var et nyt kapitel, forstår du? Det var ikke min teenager længere. Og jeg følte mig heller ikke som den samme, og jeg lavede rigtig mange kærlighedssang på det tidspunkt. Og jeg følte bare, at det ikke var mig længere. Så et nyt kapitel, Abbas. Jeg har lavet over 35 sange, som jeg så skulle vælge de 8-9 fedeste fra. Om 2 år? Jeg ved det virkelig ikke. Altså jeg håber, jeg er i studiet med Rasmus Seebach om 2 år. Men lige efter planen, der skal jeg bare rejse. Jeg har ikke været ude af Danmark i 6 år. Så jeg skal bare Jeg skal bare væk. Når man kommer fra en arabisk kultur, og så kommer til Danmark. Altså du skal tænke på, da jeg kom til Danmark og trådte ud af flyet og var på Roskilde Lufthavn. Det var så koldt. Det er hårdt i starten, men man lærer det. Du ved, alt i verden er vanedannende. Alt. Du skal tænke på, at jeg var været 4-5 år, da vi flygtede, så jeg nåede ikke engang at gå i skole derovre. Det var bare, altså det sværeste var, at det var bare at blive accepteret i et nyt land, forstår du? Det var bare, at du er i et helt fremmed land, og folk, de har ikke den samme hudtone som dig, men Danmark er et dejligt land. Altså, jeg skal ikke tilbage, selvom hvis alt blev godt i mit land i Irak, og vi havde det fedeste hus, jeg kan ikke tage tilbage. Jeg er dansker. De kigger imens jeg er der.